Der er noget snakke, der er sjovt, som er til marken. Ja. Der kommer! Skal vi lige i gang? Ja. Nej, jeg er ikke klar. Hold kæft, Ronny, mand. Og slap af, mand. Ja, der er ikke nogen lige frem ud. For mig? Nej. Jeg er nogen grund til at rende ud. Totalt bedst i hovedet. Totalt fucked up narkoman. Nej, men altså, helt ærligt. Nej. Det var Ronny. Det ser godt ud. Der er film på. Jeg har lige filmet de sidste par 100 meter. Det er meget sjovt at have et eller andet, ikke? Også selvom det er skøj kvalitet. Okay, ro på. Ja. Ja, hvem går op foran? Det er ikke klart, at vi begynder at gøre det. Er vi klar alle sammen? Følge! Start den op foran! Ja, okay. Nej, hvor bruger du cyklen? Ja! Hr. Jensen! Start den følge nu! Ibo-følge. 1, 2, 3! Hold kæft, ej, men klip det der, mand. Det er godt nok nogle... Smil! I på kamera! Det bliver grinerne af det her. Det var kun for at slutte. Det er lidt svært. Nogle dage skal du bil. Hej! Emil! Nå. Da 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 Nå, sorry Emil, det må du sgu undskylde. Der er ikke noget personligt. Ja. Okay, vi laver en sang om guldkornbamsen så. Der er ikke nogen, der er guldkornbamse her, tror jeg ikke. Okay, der er... Samba! Yeah! Hey! Hold da helt ferie, mand. Hey! Hold da helt ferie. Og drik så. Ej! Ud! Konnichiwa! Sådan der, det fandme det, vi vil have, man. God støtte der, yeah! Det ved jeg ikke. Sådan! Ej, mand.
Oha. Ej, det er der, du skulle være bagpå nu. Nej, mand. Jeg tænkte, det gør jeg sgu ikke, det der. Ja, kameraet frem, du, og så bare køre bagved der. Det kunne have været hardcore noget. Ja, tak for støtten, siger jeg bare. Ja, fandme, mand. Hey! Hey, hey, hey! Oh. Sådan der! Død lejlighed, mand! I lige måde. Der kommer servicevognen op bagfra der, fuld fart. Vi må nå at følge med, hvis vi vil have noget vand. Og der kommer de hardcore skater ude i yderbanen. Drøner forbi med lysets hastighed. Det der er Alex. Woo! Lige over et eller andet kryds ude ved, hvor er vi henne? Hvor er vi præcis? Parmesanvej. Nå, Søndre Fasanvej, okay. Helt sikkert, vi er på Fasanvej. Hej, hej. Det er fandme god stil. Woo! Og der har vi Karben igen. Hun er tilbage. In the flash. Og der er Ronny tonser forbi. Der er god action. God dokumentarfilm. Kasper sidespejle. Tydeligt markerede reflekser. Godt. Kan undgå at blive kørt ned. Det er perfekt. Der ser vi dem tæt på. I close-up. Selvlysende. Yes. Hvis det ikke var for dem, så havde jeg været død nu. Et eller andet sjovt skal man sgu da lave, altså. Nå. Det var den. 8 minutters rulleskøjtetur gennem København. Ser I ikke forløb igen. Og forhåbentlig bliver der rødt lige herhen, så vi kan vise, at man rent faktisk kan køre over på rødt lys i København om aftenen. Uden at blive stoppet af politiet. Det når vi ikke. Der er grønt. Vi er heldige. Tak for i aften. Så godt. Over and out.